Velkommen til bedrebegravelse.dk. Her kan du i ro og mag bestille en begravelse eller bisættelse online. Vi står til rådighed 24 timer i døgnet og hjælper dig i alle forhold, der måtte opstå i forbindelse med et dødsfald. Hvor bedemanden kan, om nødvendigt, være fremme på privatadresse, plejehjem eller hospice inden for 3 timer. Men det starter altid online, hvor du indledningsvis skal oplyse, hvem der er anmelder. Normalt den person, der familiært er afdøde tættest. Gælder der særlige omstændigheder, bør du opgive din relation som nærmeste pårørende. Og da kort gør rede for, hvorfor du er den korrekte anmelder af dødsfaldet her og nu. Er du derimod blot en del af de øvrige pårørende, kan du på bedrebegravelse.dk sagtens opgive dig selv som bestiller. Altså den person, der på vegne af oplyste anmelder ordner den faktiske bestilling med bedrebegravelse.dk. Når vi har lavet det administrative papirarbejde, arrangeret med kirken og undersøgt prisen på det ønskede gravsted, sender vi dig en e-mail med link til den afsluttende bestilling. Online på bedrebegravelse.dk bekræfter du så her tid, sted og kirkegård. Find kistepynten i vores blomstershop og sammensæt med få klik en passende gravsten. Den eneste forskel på os og en lokal bedemand er, at vi har udskiftet bedemandens hjemmebesøg med en online bestilling. I stedet har vi nu en løbende dialog på telefonen, så alt bliver som ønsket på dagen. Ring 70 25 25 33 nu for en uforpligtende samtale med vores vagthavende bedemand.